Jeg tror, du kommer nu. Kommer du nu? Du kommer nu. Kommer du nu? She's moving like oh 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 oh. He's moving like oh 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 oh. She's moving like oh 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 oh. She's moving like. Like that move when you do it like that. Like that move when you. Ja. Jeg tror, du kigger lidt mærkeligt på mig. Jo. Jeg filmer ikke noget. Ikke noget. Hvad gjorde du? Jeg har ikke gjort noget. Var der selv stået? Det er endda din video. Hvad? Det kan jeg sagtens for fanden. Ja. Det må stadig stå. Jeg har gjort noget. Noget crime. Hvad har du gjort? Ikke noget. Sig. Du har lige sagt, at jeg har gjort noget. Skal du ikke sige, Jeg siger det kun til dig, hvis du spiser 4 sure Bellaer. Niks. Hvorfor sagde du lige niks? Det var mit svar. Flabet smart. Virkelig flabet. Nu er jeg sur. Det er ret sjovt, når du får den her video. Jeg glæder mig til at sende den til dig. Så tænker du bare, fuck dig, Karo. Hvorfor skal jeg bruge så lang tid? Hvad? Ja, du sveder af helvede til. Ja. Det gør du. Yderst meget. Men du er også ret vild og voldsom. Hvis du forstår en lille en. Euphoria! Jeg fjoller. Som om jeg gider det. Jeg er så meget overlegen jer alle sammen. Jeg er sådan... Jeg er lidt ligesom Beat Boys. Kom så for helvede. Like that move when you do it like that. Do it like that. Do it like that. Like that move when you do it like that. Like that move when you do it like that. Like that move when you do it like that. Do it like that. Do it like that. Can be my daddy. I feel ecstatic. Don't worry, we can make love automatic. Come feel my body. I think you're naughty. With you and I now the party gets started. Nu er jeg igen. Du lige har samlet string op. Du kigger skummelt. Meget skummelt. Jeg ved ikke helt, hvad du kommer til. Men det er ret sjovt. Du kigger skummelt. Du ved, jeg har gjort et eller andet. Du ved bare ikke hvad. Så lige der. Og du er meget glad. Meget glad. Skal du ikke sætte spring op? med den kongelige hofleverandør Jysk. Det skriver Fagbladet 3F. No. Det kunne være en sag for dronning Margrethe, fordi hun for 2 år siden... I understand your pain. Hofleverandør. Hvis jeg havde britisk accent, så ville jeg aldrig stoppe med at snakke. Det kunne være så sjovt. Det tror jeg vil have. Hvis man flytter derover til, hvad hedder det, Britland? Nej, hvad hedder det? Nå, England. Prøv at spise 4 sure Niabellaer. Hvorfor vil du ikke? Jeg skal nok filme dig. Det var så klamt ud, virkelig klamt ud. Slut for Kaos dagbog. Vi ses senere.